Vi står her på Stenalt Gods, hvor vi er ude og kigge på, hvordan vores efterafgrødeforsøg har klaret vinteren. Fordi her i december der fik vi noget ret hård frost herude. Først i starten af december, hvor vi kommer ned på en 5-7 frostgrader. Og så hen lige før jul, der bliver det faktisk næsten minus 20 grader. Og derfor så har vi taget herud for ligesom at se, hvad for nogle arter, der har klaret det. Hvad for nogle, der ikke har. Her har jeg gravet en vejbred op. Vejbred har ikke det mest imponerende rodsystem, men den er jo i hvert fald stadigvæk i vækst. Og selvom nogle af de gamle blade her er blevet taget skade af frosten, så er der jo grøn vækst, og man kan også se, at vildtet er vild med den. En anden plante, jeg har gravet op her, det er en, vi undersøger her, som jo virkelig ikke er en almindelig efterafgrøde, som det ser ud nu. Det her det er en farvevejt, og den udmærker sig ved at kunne lave et meget, meget dybt rodsystem. Og der kan man virkelig se, hvad sådan en plante her kan. Den er også interessant for vildtet, men ikke lige så meget som vejbredden er. Man kan sige, at herude der har vi et stort vildtryk, så mange af toppene bliver spist ned. Og det kan vi også se på sådan en cikorie som den her, fordi toppen er mange omgange på den her plante blevet spist helt ned. Men det har jo altså ikke betydet så meget for rodudviklingen. Det er jo nogle af de her arter, som jeg synes er interessante at arbejde videre med, fordi de lige præcis har en meget høj vinterfasthed. Derudover så kender vi jo græsserne og noget af vinterkornet, som kan noget af det samme. Men for at vi ikke, ja og kløverne, men for at vi ikke kommer til at drive rovdrift på de samme arter og få udviklet nogle sædskifteproblemer, så er det rigtig vigtigt, at vi får undersøgt, om der er nogle nye arter, der kan komme med i blandingerne. Det vi gerne vil med vores efterafgrøder, det er selvfølgelig at holde på kvælstoffet og have styr på det. De her undersåede efterafgrøder, der er det for eksempel græsserne her, men også vejbred, som er vinterfaste og holder på kvælstoffet. At den kvælstof, der er i biomassen, der dør, skal vi sørge for at have styr på. Og der er græsserne, vores ikke-bælgplanter, eller vejbreden, eller korn i efterafgrøder, vi har sået efter høst. De er vigtige, fordi de fortsætter med kvælstofoptaget hen over vinteren. Og der er vores kløver, eller vikker, vores bælgplanter, vigtige for at få noget kvælstof ind i systemet. Når vi har bælgplanterne i blanding, så virker de lige så godt som ikke-bælgplanter i forhold til at reducere kvælstofudvaskning. Vi står nu i noget efterafgrøde, der er sået efter høst. Og vi har to såtidspunkter, en tidlig og en sen. Her har vi en fodervægge, som er sået efter høst, og hvis man zoomer ind på det, så kan man se, at der er rodknolde på, så den har absolut været aktiv fixerende. Og det her med såtidspunkt er jo vigtigt i forhold til udviklingsstadier. Det her det er katosten, hvor vi har... det her det er en plante, hvor man kan se toppen, den er blevet helt smattet, den har fået noget frost og er begyndt at dø. Planten er ikke død, men toppen er død. Men prøv at se rødderne, det er virkelig kraftig udvikling. Det her det er nogen, der er undersået i april. Hvis man sammenligner de her år, de er sået efter høst. Det er jo klart, der er en voldsom forskel på rodudviklingen her. Og så ser vi lige på de her to. Den her til venstre, den er sået 10 dage senere. Begge to er fint levende. Men det er klart, den her den er større og har haft bedre rodudvikling. Vi ved for eksempel med olierække, at hvis den bliver for veludviklet, så dør den lettere, når der kommer frost. Så udviklingsstadiet har en betydning. Så selvom den her den overlever, så er det ikke sikkert, at olierækken, der er sået på samme tid, ser lige så fin ud. Og det er faktisk det, vi kan se ned igennem her. Vi står i den efterafgrøde, der er sået efter høst. Til venstre her er det en olierække blanding, der er sået 5. august, hvor vi har haft en meget kraftig bladmasse, der visnede bort på grund af frosten. Hvor vi til højre har noget, der er sået 15. august, hvor vi ikke har haft helt så kraftig efterafgrøde, men hvor vi stadigvæk har noget, der er mere levende. Så udviklingsstadiet, når frosten kommer, betyder noget for vinterfastheden.